klar. 5, 4, 3, 2, 1, kør. 500 venstre 5. Venstre 5. Og 200 brems ved pin chikane fra venstre. Fra pælen 200. Brems ved pin chikane fra venstre. Og 100. Kommer top. Hurtig højre 2 plus bred væk. Top hurtig højre 2 plus bred væk. 240. Højre 3 minus nedfører skiltet. Højre 3 minus. 300. Helt nede. Højre 3 ned ved pælene. I venstre 3 plus bred. Højre 3. I venstre 3 plus bred. Venstre 3 plus bred. 100 top 5 hold midt. Og 100 top 5 hold midt heller venstre. 160 opmærksom top 5 midt brems. Og ned til højre 3 lang plus bred. Højre 3. Lang plus bred. Brug vejen. Lang. 160, top 5 hold midt, og 120, top 5 hold midt her, 120, venstre 5 ned ved huset, venstre 5, og 100 opmærksom, top 5 hold midt, hold venstre i 100 venstre chikane, 100 venstre chikane, 300, brems efter pin, top og 40, venstre 3 ned ved træerne, brems efter pin, kommer top 40, venstre 3 opmærksom. I højre 3 plus lang bred. Højre 3 plus lang bred. 200. Og 200 helt nede. Højre 3 i skoven. Og det er højre 3. I 160. Venstre 4 lang helt nede. Brug vejen. 160. Venstre 4 lang. Som lukker i venstre 3 minus nede ved skoven. Den lukker. I nu venstre 3 minus. I højre 3 plus bred. Højre 3 plus bred. 100. Top 5 hold midt, og 140 opmærksom chikane fra venstre. Chikane fra venstre. 80. Højre 1 bred væk. Højre 1 bred væk før skilt. Bred væk. 300. Top 5 hold højre. Top 5 hold højre, vi bliver på vejen. Top 5 hold højre kan du se nu. Og brems 120 venstre 3, ej skær ned ved pælene. Det er brems 120 venstre 3, ej skær. I højre 2 plus ejskær, højre 2 plus ejskær. I venstre 3 lang ejskær, som lukker til sidst. Den lukker ned. I 40 højre 2 plus lang, højre 2 plus lang ejskær, lang ejskær. I venstre 3 plus op om hegn. Venstre 3 plus i top 5 og 120. Kommer top hurtigt opmærksom, højre 4 over top. Højre 4 over top og 100 venstre 5 over top ved huset. Og 120 brems højre 2 væk ned ved skilt. Den er løs. Højre 2 væk, den er løs. 160. Top 5 hold midt. Kan du se nu. Og 200. Kom opmærksom. Top hurtigt venstre 3, den er blind. Ej skær, du kender den. Top hurtigt venstre 3, den er blind. Ej skær, opmærksom. Og 100. Højre 6. Og 200. Forbi mål, brems top hurtigt højre 3. Forbi mål, brems, top. Ja, tak. Det var da lige godt satans en fart, du var på i dag. Hvad sagde tiden? 37. Hvad kørte vi? Jeg kan ikke huske den første gang. Nå nej, ja, mit ur kan du ikke, den hoppede i tiden. Ah, okay. Jeg er hurtigere. Jamen, det virker okay, det der. Gør det ikke? Jo. Jeg ved ikke, hvad du vil ud i de rabatter der. Ah. Giver du rabat, eller hvad? Eller hvad? Goddag. Fem, fire,